Jeg har været med min mor på hospitalet og få set hende for kemo. Min mor, hun har fået lungekræft på grund af rygning, og jeg sidder der og tænker, hvorfor fanden er du så dum, ikke? Altså, det er dig selv, der sidder og... Det er dig selv, der gjorde sådan, at du fik kræft. Og så sidder de her og kigger i den. Det kommer der meget bag for mig, det har jeg da ikke hørt noget om. At der skulle være også tumor. En tumor, det er da en svulst, en kræftsvulst. Og metastase i en binyre. Jeg har ikke hørt noget om. Så sidder jeg her og kigger i den, og så kan jeg se den 16. 10. Der står der, har hun skrevet, at CT-scanningen viser, at jeg har en tumor og en metastase i min binyre. Jeg har kun fået at vide, at jeg har lungekræft. Ja. Nej. Og jeg har ikke hørt om det over, siger jeg. Nej, kun om min lungekræft. Det totalt kommer bag på mig, at der står, at den viser vækst af tumor og metastase i en binyre. Og så vil jeg gerne høre, om det er noget, der også står i jeres journal hos mig på mig. Om det er noget, jeg skal ringe om i morgen eller hvad. Så, men det kan man jo ikke se på CT-scanningen eller på røntgenbillederne, om knuden er død eller ej. Så derfor så figurerer det jo stadigvæk, og man vil ikke give mig mere af det der kemo. Så man har stoppet behandlingen. Under lungekræft kan man ikke bruge sin højre hånd. Har ikke kunnet bruge den i helt vildt lang tid, og på grund af det er hun nærmest blevet invalideret, og kan ikke arbejde. Og nu har de valgt at stoppe det, fordi knuden ikke er blevet mindre. Kan de ikke bare blive ved? Det er jo hele hendes behandling færdig for nu. Altså, det kunne godt være, at den lige vil skrumpe lidt, eller... Og lige vil ske et eller andet her til sidst. Hvordan gik det på hospitalet? Jeg kom jo, fordi jeg troede, jeg skulle have kemokur. Den 5. ud af de 6, jeg skulle have. Men det skulle jeg ikke. For det første var min blodtal ikke god nok, men for det andet så har de i det hele taget totalt stoppet min behandling. Og det skulle jeg tage positivt, men det kan jeg slet ikke finde ud af. Jeg synes, det er negativt, at de har stoppet behandlingen af mig. De siger det, fordi at knuden ikke vokser mere. Jeg synes jo, at når man... Jeg synes jo ikke, det er positivt. Når knuden stadigvæk er der, så kan jeg altså ikke se det positive i, at man stopper behandling. Jeg har da godt fra starten af fået at vide, at man ikke kunne fjerne den helt. Men så længe jeg har alle de problemer med min lamme hånd, og jeg har så ondt op i knuden, så synes jeg jo, at så må der kunne gøres noget mere. Men sådan er det altså lige nu. Desværre. Så. Og de har stoppet min mors behandling. Det er lidt mærkeligt. Ja, Silas. De har stoppet min mors behandling.